Jeg vil gerne snakke om min samfundsfaglige undersøgelse, og jeg har skrevet en om konservatisme. Min hypotesen var, om den ældre generation er mere konservativ end den yngre generation, og det var det, jeg ville prøve at finde ud af med min undersøgelse. For først at skelne, så skulle jeg have nogle uafhængige variabler, som jeg kunne fordele mine afhængige variabler i. Og her er det jo selvfølgelig meget smart at have en aldersvariabel, da det er jo der, jeg skal fordele det mere ind i. Jeg har derudover også valgt at lave en med ens køn, fordi jeg tænker, at det kan man også få nogle interessante svar ud af. Derudover har jeg lavet nogle afhængige variabler, og der starter ud meget med en basis, konservativ ideologi. Og det er om traditioner er vigtige, og om man er troende, som er to meget grundlæggende konservative holdninger. Der her er en lidt mere udvidet spørgsmål, der er taget fra de konservatives partiprogram. Blandt andet familien er vigtig, og kulturhistorie er vigtigt, som også er to meget konservative holdninger. Derudover har jeg regnet ud af de svar, jeg har fået tilbage, der har jeg regnet en grad af konservatisme. Og det gælder om at få den laveste score som muligt, men det gør jeg mere ind på, når jeg kommer hen til mit Excel-ark. Men jeg har skrevet det op sådan, at hvis man er meget enig, får man 1, og hvis man er meget uenig, får man 5. For at lave et lille trickspørgsmål, så har jeg lavet det 8. og sidste spørgsmål omvendt, så man ikke bare kunne sige meget enig hele vejen ned, og så få en høj score inden for konservatisme, hvor man så skal skrive meget uenig for at få et et-tal i det sidste spørgsmål. Resultaterne er her i gennemsnit. Jeg har delt mine resultater op i 3 grupper. 17 til 18-årige, 28 til 64-årige og 70 til 100 plus. Og det er så den ung, ældre og gamle gruppe. Og her kan man se, at vi ligesom har de unge med, og her skal man huske, at det gælder om at have en så lav score som muligt. Men her kan man se, at de unge har fået 2,2, de ældre har fået 2, og de gamle har fået 1,6. Og her kan man se, at der jo ligesom ikke er kæmpe forskel på gennemsnittet, men der er alligevel en stigning af graden af konservativ. Og det var også det, min hypotese gik efter. Man kan dykke lidt længere ned og se, om det er alting, som de ældre er mere enige i end de yngre. Og det er det ikke alle steder. Man kan se her i spørgsmål 6, at der er de yngre mere konservative i deres holdning. Det samme er spørgsmål 7. Hvis der skal være nogle kritikpunkter, eller nogle punkter, der kunne gøres bedre i min undersøgelse, så er det først og fremmest, at jeg kun har fået 15 svar. Det deler rimelig ligeligt ud med 5 i hver af min gruppe, men det gør jo også, at når der kun er hvis der er 1 ud af 5, der ligger meget væk fra det overordnede danske gennemsnit, så trækker det meget mere med, så tæller det for meget mere. Så derfor kan det påvirke resultatet meget, hvis der er en, der er meget den ene retning eller den anden retning. Derudover er det ikke særlig repræsentativt, da jeg har et stort overtal af drenge i forhold til piger. Og hvis man går tilbage her til resultaterne, kan man nemlig se, at kvinder er lidt mere konservative, og det er selvfølgelig heller ikke repræsentativt overhovedet, og så er ikke med den forskel, der er. Så derfor er det heller ikke helt repræsentativt. Men jeg kan konkludere ud fra at de ældre måske er en lille smule mere konservative. Der er mange punkter i min undersøgelse, der gør, at den ikke er særlig repræsentativ, men alligevel kan jeg konkludere ud fra den,
at de ældre er mere konservative.